Hej, what the fucker? Blikkengadebanden var et af Danmarks største røveri, som aldrig blev opklaret. Det var en gruppe mennesker, der var meget venstreorienteret og endda langt ud over, end nogle politiske partier er i dag. Blikkengadebandens ulovlige aktiviteter var grundigt planlagt. Det var noget, man aldrig havde set i Danmark. Det stod på i cirka 20 år, og det inkluderede blandt andet dokumentation, forfalskning, overvågning, biltyveri, våbentyveri og en række voldsomme bankrøverier i København. Men hvordan kunne de operere i så lang tid, og hvem var Blikkengadebanden? Lad os undersøge det sammen. Blikkengadebanden var en radikal, venstreorienteret gruppe, der opererede fra starten af 70'erne til slutningen af 80'erne. En lejlighed i Blikkengade i København var skjulestedet for gruppen. Blikkengadebanden stod bag en række af Danmarks historiens mest professionelle røverier, og deres fjende var Israel. For deres mål var at støtte palæstinensernes kamp mod Israel. PFLP var en terrororganisation, som de overførte penge til. Dengang havde man ikke MobilePay eller bankoverførsler via nettet, så derfor måtte de selv flyve pengene til udlandet. Blikkengadebandens illegale aktiviteter var planlagt og organiseret på et højt niveau, som man aldrig havde set før i Danmark. Blikkengadebanden er meget venstreorienteret end nogen anden politisk partier er i dag, og langt udover. Deres primære mål var at have en solidaritet og hjælpe de undertrykte folk. I lang tid kunne politiet ikke knække sagen eller finde frem til banden. Indtil der skete et røveri på Købmagergade i København, hvor et sum på ca. 13 millioner kroner blev stjålet. Tre mænd fra Blikkengadegruppen blev i dag idømt 10 års fængsel for røveri. En blev løsladt, da dommen faldt i dag ved middagstid efter 61 retsmøder. Og røveriet medførte også til drabet på en politibetjent ved navn Jesper Egtved Hansen. Tre af medlemmerne blev anholdt på grund af røveriet. De tre anholdte var Jan, Thorkild og Bo, og de blev alle tre efterhørt, og mystisk nok havde de alle tre den samme type nøgle på sig. En nøgle, som de var meget tavse omkring. Politiet kunne simpelthen ikke få dem til at indrømme, hvorfor de alle tre går rundt med den samme type nøgle. Politiet valgte derfor at gå sammen om at finde ud af, hvor nøglerne matcher. De undersøgte 30.000 opgange i København, det vil sige en kvart million lejligheder. Og ca. 2.000 mænd gik på gaden og undersøgte 125 lejligheder per mand. Det gjorde de i 4 dage, inden deres varetægtsfængsling ophører. Så på den måde var politiet i tidsnød. PET og politiet valgte også at gå sammen, men de kunne ikke knække sagen helt. Indtil en bilulykke skete. Bilulykken af Carsten Nielsen gjorde, at man fandt en adresse på en regning, der lå i selve bilen. Adressen førte nemlig til fundet af bandens skjulested. Der var en regning printet ud, hvor der stod en adresse på Blikkengade på Amager. På den måde lagde de brikkerne sammen. Og heldigvis for politiet havde de allerede nøglerne. Da de gennemsøgte lejligheden, fandt de blandt andet politiaflytningssystemer, falske dokumentationer, en maskine til at kunne lave falske dokumenter, våben og ammunition. Banden bestod af 7 kernemedlemmer. De blev dømt i retssagen, som fandt sted i 1990-1991. Bo Weimann og Peter Dølinger var begge udtrådt af gruppen inden røveriet i Købmagergade i 1988, men havde deltaget i gruppens øvrige aktiviteter. Blikkengadebanden stod for et par røverier, blandt andet i Lyngby, Herlev, Dalles Varehus og Købmagergade. Gruppens mest berømte røveri var den på Københavns postkontor på Købmagergade. Der var kuppet omkring 13 millioner kroner og medførte drabet på en politibetjent. Fundet af gruppens hemmelige skjulested på Blikkengade var grunden til, at pressen døbte gruppen for Blikkengadebanden. Man regner med, at Blikkengadebanden har stjålet op mod 30 millioner kroner. I dag er det stadigvæk et mysterie, hvem de andre medlemmer af gruppen er, og man prøver stadigvæk i dag at løse mysteriet helt. For der er stadig nogle spørgsmål, vi mangler at få svar på. Hvad synes du var mest interessant ved Blikkengadebanden? Læg dit svar i kommentarfeltet, og tak fordi du så med.